Jeg kan huske den her. Hvad laver I egentlig? Vi spiller isdans. Jeg tror, du har en. Ups. Det er mikrofikken, den mindste. Hvad laver I? Vi laver bare sjov. Nå. Og hvad laver du computer? Hvorfor spiller du så ikke op sjov derpå? Det ved jeg ikke. Så der er sjov ved til.dk. Nej, det er sjovt, men... Nej, det er .com. Er det? Ja. .dk eller kom? .com. Kom. Så kommer vi jo. Ja. Lol. Den der klar. Jeg kan lige nu se, hvad Mikkel han laver. Hvad så, Mikkel? Du ved godt, jeg ligger op på YouTube lige nu. Hvad? Jeg ligger op på YouTube lige nu. Jeg sidder altså lige og ser på nogle fucking grimme dyr. Jamen, min lillebror, han ved ikke, jeg har gjort det.